Hej, i dag skal vi lave et kort trick, hvor du vil finde din ven/publikums kort ved at kigge i en af bunkerne. En af to bunker. Og det du skal starte med, det er at du skal lave en bunke med lige tal og en bunke med ulige. Så gør jeg lige det. Okay. Og det er i starten, når du ikke skal bruge, når du ikke viser det. Men så lægger du så den ulige, den tager med de ulige tal, skråt på bunken, sådan her. Og så spørger du din ven eller publikum, om de er klar. Så siger du ja, så hurtigt. Så tager du den bunke, der lå skråt, som er med de ulige tal, og så lægger du dem over her. Og så beder du din ven eller publikum om at blande bunkerne hver for sig. Så hvis nu jeg til at starte med de ulige, så kan man så. Okay, så tager de ulige. Det her, det var de lige. Okay, og så skal du lægge dem ud sådan her. Og så skal du bede din ven eller publikum om at tage et kort fra en af bunkerne. Og hvis de tager fra den lige, så er det klør 4 her. Og så skal de kigge godt på det. Og husk det. Så skal du sige, at I skal putte den ind et sted i den bunke med de ulige tal. Som det her. Og så kan du bare blande det, så meget du vil. Og så når du kigger her, så er der kun ulige tal. Bortset fra det tal, de lagde ind, som er klør 4. Okay? Det er ret nemt.